Naturlig udvælgelse er en mekanisme, der observeres blandt levende organismer. Naturlig udvælgelse er en mekanisme, der observeres blandt levende organismer. Teorien om naturlig udvælgelse blev først fremsat af Charles Darwin. Teorien om naturlig udvælgelse blev først fremsat af Charles Darwin. Jeg var rasende over, at han fremsatte en sådan beskyldning. Jeg var rasende over, at han fremsatte en sådan beskyldning. Forsætlig dumhed gør ham rasende. Forsætlig dumhed gør ham rasende. Forsætlig skyld kan ikke undskyldes og fortjener ikke tilgivelse. Forsætlig skyld kan ikke undskyldes og fortjener ikke tilgivelse. Han forsøgte at retfærdiggøre sit fravær med dårlige undskyldninger. Han forsøgte at retfærdiggøre sit fravær med dårlige undskyldninger. Handlingen var næppe berettiget af omstændighederne. Handlingen var næppe berettiget af omstændighederne. På grund af uforudsete omstændigheder er jeg tvunget til at udsætte vores møde. På grund af uforudsete omstændigheder er jeg tvunget til at udsætte vores møde. En uforudset vanskelighed opstod. En uforudset vanskelighed opstod. Jeg greb chancen, så snart den opstod. Jeg greb chancen, så snart den opstod.